Hallo alle sammen. Velkommen til min kanal. I dag skal vi spille noget hardcore. Ja, hvad hedder det? I kan prøve, hvad? Jeg kan ikke huske det. Nå ja, hvad hedder det? I kan nok også godt. Ja, lige meget. Jo, nej, jo. Okay, hvad hedder det? Mit navn er Thomas. Jeg er 10 år. Wow. Wow, jungle. Yeah. Oh, like. Wow. Så må vi jeg skal sige noget. Thomas, sige noget. Sige noget. Ja. Jeg har fået lavet en intro, hvis ikke I har set det. Jeg har begyndt min kanal for ikke så lang tid siden. Det vil sige i går. Hvis den kommer ud i dag. Det ved jeg ikke. Fordi jeg fik okay. Jeg tror det er det. Hvad skal der der? Men ellers så tror jeg, altså hvis det ikke gerne vil vide, hvad jeg optager med, så er det Screencast-O-Matic, på grund af at jeg overvejer meget at optage, hvad hedder Cam Studio, som de fleste nok godt kan. Hvad var det? Hvad sagde jeg? Like. Jeg hader det. Nej. Okay, jeg tror jeg optager hardcore. Nå, hvad skal vi snakke om? Jeg ved det ikke. Vi kan snakke om en intro. Den er meget nemmere at lave. Men I må ikke lave den. Jeg gjorde det så godt. Men jeg tror ikke på, at I kan finde ud af den. Altså, jo, I kan nok godt finde ud af at lave den. Men jeg tror ikke, I ved, hvad for noget hemmeligt værktøj jeg har brugt. På grund af, jeg har ikke sådan. Wow. Ja. Wow. Oh, nej. Skal vi ikke lave... Nej, vi laver ikke noget op. Jeg vil ikke. Wow. Hvis I kan høre min computer, så undskylder jeg. Fordi I kan helst ikke høre min computer. Nej. Wow. Se mit skin. Så ikke sagt endnu, men ja, mit navn er Thomas. Jo, det er sagt, men mit navn er Thomas. Jeg er 10 år. Jeg har channel, der hedder Tom 14T, fordi at mand hedder, som I kan se, man har Tom 14T. Jeg har haft mange flere channel, men det gad jeg ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg bare
Hvorfor jeg vandt den herovre? Det er det faktisk. God platform. Først begynder vi med at gøre sådan. Og så begynder vi at bygge. Nej, det gør vi ikke, for jeg har brug for noget sten. Den. Det var mange den. Okay, så først begynder vi med at gå. Det er det. Der vil jeg. Nu prøver jeg med det her. Wow. Nu tror jeg ikke. Nu håber vi på, at jeg kan overleve, for jeg er ikke med til det her marked. Fordi jeg ikke er så til. What? Det er lave. Så lærte jeg det. Okay. Yay! Hvorfor? Svære mig selv i års hoved. Det kan jeg ikke. Det er lang tid. Jeg tror, det er det blander. Eller en mine. Ikke en mine. En mine og mine er det samme. Jeg kan huske den gang. Men jeg troede, jeg kunne huske den gang, hvor man ikke kunne holde kul sådan en her. Så jeg ikke eller sådan ser jeg. Det må jeg. Men gaming unboxing. Yay! Yuppie! Nice! Ej, jeg har aldrig fundet sådan noget her. Det har det. Ej, jeg kan ikke lide det her nu. Jeg kan ikke lide deres stykker. Det kan jeg ikke. Yes, jeg vil have noget. Som slut. Bare lige. Jeg vil ikke hoppe om på det her. På grund af det. Og så er det bare det. Det! Ligesom jeg lige gjorde der. Det var det. Jeg håber, at de fleste ved. Og det tror jeg, at de fleste ved. For det ved de fleste ved. Hej nu. Uden for døren. Mig og en af mine venner. En gang så skulle vi være nede i en minerund af hæben. Det var ikke godt til at være med i en mine. Det kan jeg ikke sige. Yes, en smed! Yeah! Nej, jeg skal ind og have bygget noget. Wow, det lyder underligt, at jeg skal bygge noget. Fuck. Ej, altså. Okay, 3 smaragder.
Jeg bor herinde. En kiste. Med 2 jernpickaxes. Fuck, hvor nice. En gang så en lille en her. Større en lille fætter her. Det har jeg på. Stik det. 1, 2, 3. Nå. Så. Tak for min op. Ej, det var ikke min. Hej. Lava, det kan jeg ikke. Don't like this. Oh no. Nu vil jeg lave et hus i denne her underlige så. Jeg må bestemme sig. For jeg er der ikke så har på. Det betyder, at man skal stå. Nej, det skal betyde. Kan jeg ikke gå ned herfra? Kan jeg gå ned herfra? Jeg går ned herfra. En, to, tre, fire, fem, okay, 4, 3, 4, 5, og det står der. Det var nok. Nej, det vil jeg ikke. What? Ja. Lad os lige, vi stopper med hus. Det er det. Jeg tror, at jeg finder mit hus. Så må det der er her. Husk like, skriv en kommentar og subscribe. Bye bye.